Vi har valgt Vestjysk Bank, fordi at de er samarbejdsvillige. De er ekstremt fleksible i forhold til mødetider, og at vi altid kan lave en travl hverdag. Det er svært nogle gange at få det til at hænge sammen med at have et møde midt på dagen, og så vil de altid være villige til at kunne tage noget senere på dagen. Det, der tiltaler os, det er, at de har en sundhedsprofil i deres bank, så det vil sige, at vi snakker med rådgiver, der faktisk ved noget om fysioterapi, og det er en kæmpe forse for os. Ja, Vestjysk Bank, de troede på vores projekt, og derfor står vi her i dag med 15 fysio ansat, og det er vi jo rigtig glade for. Noget af det allerbedste ved mit job, det er at komme rundt til kunderne på deres klinik. Vi holder rigtig mange møder rundt om briksen, eller hjemme hos kunderne, rundt om spisebordet, når børnene er puttet. Vi oplever, at nærhed og enkelhed har stor værdi for vores kunder, men det har det altså også for os i banken.